Kan vi lige få et klap, Salve? Go! Nå ja, vi vil hellere skrive med blæksprutte. Ja, det kan da godt. Da de var færdige, lå tilbage en kæmpemæssig æggekage. Det er simpelthen så utroligt, man går her og knokler, og folk de går bare i vejen på den måde. Nu har vi været en tur rundt på skattejagten, og jeg vil sige, for mit vedkommende, så er det 3. år, vi prøver det, og jeg synes, det er en fantastisk oplevelse. Og jeg kunne egentlig godt unde alle familier i Helsingør og omegn at tage den her tur rundt i byen, som både åbner nogle nye baggårde og nogle nye steder, men faktisk også har nogle sådan sjove, små opgaver, som man skal løse. Og det er en fantastisk god tradition. Og så i år er det jo Halfdan, og det er jo bare et vidunderligt univers.